Hej, jeg hedder Hans. Det er min lille søster, Sasha. Hej, jeg er postbud. Haha, Det er Hans. Efter ham. jeg har pengene. Haha, vi bliver nødt til at fange Hans. Hej, alien-fyr. Vi skal fange Hans snart. Der er Hans. Shit. Fuck. Hej. Vi ringer efter hjælp. Nu kommer jeg og hjælper jer. Der er Hans. Vi bliver nødt til at fange ham. Kom, vi tager mig på taget. Stop med at rykke mit hår. Tag mig på taget. Så kommer Hans. Au. Nu kan ingen redde dig. For helvede, mand. Nej, hvad det? Au. NANI?! Fuck, man. Jeg kommer og tager dig. Au. Vi hjælper. Er du okay, bro? Kom så her, Hans. Der tog vores penge.